Henrik, der venter en pokalkamp mod Brøndby her på lørdag. Det er jeres tredje møde mod Brøndby det her forår. Hvad forventer du af kampen? Jeg forventer en meget, meget spændende kamp, som altid bliver intens og tæt, som vi har haft i foregående kamp mod Brøndby også. Så det forventer jeg næsten, at det kan blive endnu mere spændende grundet kampens præmis, som er, at vi skal frem og lave 2 mål. Hvis man kigger på de første 2 kampe, så er I jo tabt 3-0 i 3F-ligaen og så 3-1 senest her i pokalkampen. Hvad kan I gøre ved Brøndby her på lørdag? Jamen, jeg synes, vi har forberedt os rigtig godt, og vi har øvet os. Nu havde vi også en rigtig god kamp i Sønderjyske, hvor vi får spillet endnu mere sammen og styrke de her relationelle færdigheder, som man snakker meget om. Og det synes jeg, det bliver bedre og bedre, og det tegner bedre og bedre billede af Fortunas vores hold her i foråret. Så jeg forventer egentlig, at den kamp her, den bliver helt lige, og det bliver lige til det sidste, inden den bliver afgjort. Hvis man sådan skal kigge på en forskel mellem Brøndby og Fortuna, så kan man måske sige, at Brøndby er noget mere sammenspillet, end Fortuna er. Jeg har fået mange af jeres spillere i marts måned af de sidste kommet. Betyder det, at Fortuna er langt fra toppet endnu, eller har det nogen betydning? Jamen altså, naturligvis har det altid en betydning, at vi ikke har været sammen lige så længe som de har, men det skal ikke være nogen undskyldning. De spillere, vi har fået ind, det er fra første hylde, og det er rigtig, rigtig dygtige spillere. Blandt andet en fra Lydia, som har spillet i den bedste amerikanske liga. Så vi har fået nogle kvalitetsspillere ind, og det skal ikke være nogen undskyldning overhovedet. Det er vi kun meget, meget glade for. Vi forventer, at det kan blive endnu bedre, og vi forventer helt klart, at den kamp, vi spiller på lørdag, det bliver helt lige, og det bliver intenst og interessant, og så må vi se, hvem der trækker det længste strå. Vi vil gøre alt for, at det er os, der i hvert fald kommer ind på pokalfinalen. I har ikke fået et Brøndby-kompleks, så? Absolut ikke. Godt, tak.